DR2 Premieres spoof-konkurrence er gået ind i sin sidste fase. Afstemningen om den bedste amatørparodi på en film er i fuld gang på vores hjemmeside, og der er mange gode at vælge imellem. I got half a million dollars. Really? I'm not a cook. What? Du ser altså helt vildt godt ud i profil. Må jeg ikke godt prøve at tegne dig? Jeg er lidt generet. Jeg er stadig julesul på kroppen. Min favorit indtil videre, det er helt klart denne her helt uforklarlige og ualmindelige sager, Pulp Fiction. Ja, jeg genkender ikke et klap fra Pulp Fiction, men til gengæld kan jeg se, hvor meget ham her, Kofi Annan, har hygget sig, da han lavede den. Og hurra for menneskets virkelyst. Føreren på pointen er i øjeblikket denne her. Men afstemningen er ikke slut endnu. Gå ind på dr.dk/premiere og afgiv din stemme inden fredag kl. 12. Vinderen kårer vi næste gang. Nu skal der uddeles stjerner.